Altid cool, sexet vild, kommer kun de fede steder. Bare se min profil, yeah. Brystet frem, maven ind, tjekker lige om håret sidder, så du ligner en ild. Og det vigtigste, når du er ude på caféen, er ikke om du hygger dig. For hvis avocado-maden ikke er fotogen, hvorfor så bestille den, hvis du ikke kan dele den? Bombardere dit feed med sol og spændekugle. Men du har brug for faktor 0.